Hey Thomas, hvad så? Og kan du huske den der pige der? Jeg lovede mig at komme ud og købe min bil, og så den går i stykker. Det koster 15.000 at lave den. Det er ikke sådan, så jeg lige har, eller du lige har 15.000, jeg kan låne, eller hvad? Nej, det er ikke rigtigt. Fuck. Nå, så må jeg prøve at søge på nettet eller noget. Vi ses du. Hey. Jeg gør det sgu. Ej, du skulle have set hende pigens patter. Seriøst, de var bare skæve. Det var som en skæve tårne pizza. Jeg troede, du var til mænd. Er det her tredje X? Ja. Nå, der er jo ikke så mange, der har taget erhvervsøkonomi i dag. Ja, mit navn er Daniel Drovsen. Ja, men måske lige et ord eller to om mig. Jeg er selvstændig erhvervsdrivende, og jeg har mit eget lille firma, Tech Interior. Og det er sådan lidt en sidehobby, kan man sige. Men nok om mig, og lad os komme i gang med noget erhvervsøkonomi. Hørte du det der i radioen i morges? Nej, hvad da? Det var et eller andet en psykopat, der havde slået en mand ihjel. Og så havde han skrevet på ryggen af ham med en stor kniv sine initialer. Så den gæld, som alle skal betale. Fucked up. Fuldkommen fucked up. Hvorfor han gjorde det? Sådan et svin, mand. Men hvorfor gjorde han det? Jeg tror, det var noget med penge. En eller anden, der havde skyldt ham penge, som ikke havde betalt dem til tiden. Okay, så er det sgu godt, jeg ikke har lånt nogen penge. Psykopat. Nå, men skal du med i byen på fredag? Nej, det tror jeg ikke. Men vi ses jo i morgen. Nå, vi ses i morgen. Hey, er der noget galt? Nej, overhovedet ikke. Jeg kan bare overhovedet ikke finde ud af det matematik. Jamen, er du sikker på, at der ikke er noget galt? Du hænger lidt, synes jeg. Ja, der skal man ikke noget. Har du hørt om det der pengerelaterede mord i byen? Ja, lidt har jeg hørt. Man skal jo passe på, hvem man låner penge af. Ja, det er selvfølgelig også rigtigt nok, men jeg bliver sgu nødt til at løbe. Det er ikke, fordi jeg ikke gider at snakke med dig. Hallo? Hvem er det? Jeg har ikke dine penge, din fucking psykopat. Fuck, men jeg skal bare væk herfra.
ved du fra, hvor jeg er, mand? Det må du undskylde. Daniel! Nej, det var pussy. Martin! Vent! Martin! Det kan vi tage som praktik. Det var så vores eksamen.